rigtig hjertelig velkommen til alle hvide lyttere derude, og velkommen til Radio Ren. Ikke nu. Radioprogrammet, der renser ud i æderen og siger, fuck alle de fejlfarvede. Og senere i dag, Rudolf, der skal vi have en lille guide til, hvordan man gennem tæsker en smås. Vi har valgt at kalde den, er det en jøde, kan den blød? Men først, så skal vi jo til konkurrencen for de allermindste ariske dejlige børn. Og det er en konkurrence, som du tager dig af, Rudolf. Tusind tak, Adolf. Du er rigtig pæn, der er der. Det lyder rigtig, rigtig dejligt. God morgen til dig. Vi har fået et brev fra lille Lise på 9 år. Blot 9 år. Ja. Det var ikke gammelt. Hun skriver, en neger. Tilfreds, Sasa. Men det er en god start. Det er en god start. En neger står ved busstoppestedet ved siden af en hundelort. En mand går forbi. Han peger på hundelorten og siger til negeren, din søn er sgu smeltet. Den er ikke blot sjov, den er også sand! Og vi sender naturligvis en pladesjov. Blad hvid solen! Endnu en gang her i studiet er det Rudolf og Adolf, og det er jo den ariske kanal i Danmark. Kanalen, der renser æderen, nemlig Radio Ren. Og vi skal jo senere høre, hvordan man kan bøje egerne i sin cykelhjul, så det kommer til at ligne et hagekors. Men allerførst, Rudolf, skal vi jo til konkurrencen for de mindste ariske poder, nemlig vittighedskonkurrencen, hvor vi præmierer den bedste vittighed med en plade chokolade. Og det er dig, der har stået for udvælgelsen af den, Rudolf. Det er fuldstændig korrekt. 2.000 tak til dig, Adolf, der. I vittigheden kommer for lille Tommy, blot 11 år. Tommy, han skriver, hvad kalder man en hundelort, der er blevet kørt direkte over en damptrum? En tallerken mere. Jeg kan sgu næsten ikke få luft. Det sagde jøden også i går. Men den er ikke kun sjov. Det er sandt! Og derfor honorerer vi den med en plads sjov. Det er hvid solen! Endnu en gang velkommen til Radio Ren. Dine værter, Rudolf og Adolf. Og ved du hvad, Rudolf, jeg synes næsten, vi skal rykke direkte til vittighedskonkurrencen for det mindste. Så gør ligesom det gjorde i Auschwitz, og giv den gas. Værsgo, Rudolf. Ja, men 2.000 tak til dig, Adolf, der. Ugens vindervittighed kommer fra Maja på blot 9 år. Hun skriver, to nære sidder på en bar. Hvem satan har lukket dem ind? Du har helt ret. Det er jo ikke realistisk. Find en anden! Jeg finder en anden. Ugens nye vinder er på Niels på blot 12 år. Han skriver, to nære kommer ind til en pølsemand. Så siger den ene nære, to ristede. Og så siger pølsemanden, ja, det kan jeg godt se, men hvad skal jeg spise? Den er ikke nok sjov. Det er sandt! Og derfor honorerer vi den med en plads chokolade. Hvid chokolade! Velkommen til alle hvide mennesker derude, og det er jo sådan, at i dag er en ganske speciel dag, da det jo er førerens fødselsdag. Det er Führer Hitlers fødselsdag. Så giver han nok en lille, en lille, en Jeg har udskyldt Rudolf mit lidt ilde temperament, men dagen i dag er faktisk ikke til spaser og løg, for vi har modtaget en meget ubehagelig vittighed i vores konkurrence for de allermindste, og det er faktisk en vittighed, der har gjort, at vi har overvejet, om vi skulle fortsætte med konkurrencen. Den form for nære-satire gider vi ikke. Sort humor hører ikke hjemme her i programmet. En fyr, der hedder Leroy, der har sendt en vittighed ind, hvor han spørger, hvad man kalder nære med en lille tissemand. Svaret er en hvid mand. Det er ikke alene umorsomt. Det er også usandt. Usandt. Ja, så derfor rykker vi nu videre til den rigtige vinder, nemlig Albert på 8. Og den tager du dig af. Rudolf, take it away. 2.000 tak, Adolf. Ja, Albert han skriver. Hvad kalder man en nære, der spiser en hundelort? En kannibal! Det er ikke alene sjovt, det er også sandt! Og derfor honorerer vi den naturligvis med en plade chokolade. Hvid chokolade! Endnu en gang er det Rudolf og Adolf her i studiet på Radio Ren. Kanalen, som renser ud i æteren. Og lidt senere, Rudolf, der skal vi jo høre, hvordan man laver jødekager, uden man har et jøde ved hånden. Nej, ikke endnu, fordi det er sådan, at vi rykker direkte til vores vittighedskonkurrence for de allermindste lyttere. Og det er jo en, du vil tage dig af, Rudolf. Jamen, 2.000 tak til dig, Adolf. Der må jeg sige, du ser rigtig, rigtig godt ud i dag. Vittigheden kommer fra Bo Brønum på 4,5. Og Bo, han skriver, to hvide mænd går forbi en neger,
der er sunket ned til livet i en bunke lort. Og den ene hvide mand siger, hvorfor har du kjole på? Det er ikke alene sjov! Det er også sandt! Derfor honorerer vi en mand plade chokolade. Hvid chokolade! Og lige her i nyhederne, der skal vi have Barry White. Endnu en gang, Rudolf Adolf her i Radioren, den ariske kanal, som renser ud i æderen. Lidt senere, der skal vi høre, hvordan vi bager vafler, som ligner flyver. Vi har valgt at kalde dem luftvafler. Rudolf, den tager vi lidt senere, fordi nu skal vi direkte til konkurrencen for de allermindste. Og jeg ved, du har fundet en vindervittighed ind i vitskonkurrencen, så take it away, Rudolf. Ja, men 8.000 tak til dig der, Adolf. Vindervittigheden kommer fra Heinrich på 7. Heinrich, dejligt navn. Dejligt navn. Han skriver, to hvide mænd ser en neger sidde på ryggen af en hest. Så siger den ene hvide mand til den anden, du sagde den med en klam vort, den hest har på ryggen. Den er ikke alene sjov. Det er sandt! Og derfor honorerer vi den med en plade chokolade. Hvid chokolade! Og lige her i nyhederne, der kan vi netop nå en keyboard battle mellem fede Finn og Funny Boys og Moody og Salami-drengene. Ja, og på den lidt skæve måde, så kom vi ind i næste time af Radio Ren, den ariske kanal, som renser æderen. Yes. Lige om lidt, så skal vi høre, hvordan man kan lave en deportationsvogn til sit Märklin-tog. Men allerførst, Rudolf, så skal vi jo til vits konkurrencen for de allermindste ariske lyttere. Og det er jo en konkurrence, hvor vi honorerer vinderen med den bedste vits med en lille plade hvid chokolade. Hvor er det sjovt, du siger netop hvid chokolade, fordi dagens vittighed i dag omhandler netop hvid chokolade. Det er ikke rigtigt. Det er fuldstændig korrekt. Ved du, Ivert, hvorfor man laver hvid chokolade? Ja, det gør jeg, det er jo fordi, det er flottere end brun chokolade. Ja, men også fordi, at næren ikke bider sig i fingrene, når de spiser det. Det skrev Mogens, og det var fire. Han er ikke alene sjov. Det var sandt! Og derfor skal det honoreres med en plade hvid chokolade! Og her, efter vores indslag om deportationsvognen, så skal vi til et andet indslag, som vi kalder spark i smovsen. Whoop til whoop, nigger what? Endnu en gang velkommen til Radio Ren. Lidt senere, der skal vi gennemgå det mest almindelige jødiske efternavn, så du har mulighed for at slå dem op i telefonbogen og lave en ordentlig gang telefongas. Men først, så skal vi jo til vittighedskonkurrencen for de mindste ariske lyttere. Take it away. Ja, men 2.000 tak til dig, Adolf. Dagens vittighed og dagens vinder kommer i dag fra Holger på 8. Holger på 8. Og han skriver, to hvide mænd går forbi en neger, der er begravet med bar røv. Således at numsehullet er helt udspilet. Og så siger den ene hvide mand til den anden, hvad sagde den? Der er en, der har fået slået tæerne ud. Den er ikke bare sjov. Det er sandt! Og derfor honorerer vi den med en plade chokolade. Hvid chokolade! Velkommen til Radio Ren. Den rene radio, det er navnet Radio Ren. Radioen, der renser ud æderen, så æderen bliver renset. Og når den bliver renset, jeg tror, de har forstået det, så jingle på. Men først, Rudolfi, der skal vi jo til vittighedskonkurrencen. For de mindste, take it away. Ja, men 2.000 tak til dig der, Adolf. Dagens vinder, vittighed rent faktisk kommer fra Tilde på 13 år. Tilde på 13. Ja, det er korrekt. Hun skriver, to bedemænd. To hvide bedemænd. Korrekt. To hvide bedemænd er ved at proppe en ordentlig klipper til at nære ind i et brændeovn. Så siger den ene bedemand til den anden, så skal der nok bages brunkager. Men så pakkede næren jo lige pludselig på låget, ikke? Og så han nok mig ud. Jeg er ikke død alligevel. Og hvad så? Det er sgu da lige meget, mand. Fordi det er sjovt. Fordi det er sandt. Og derfor kan vi tage med en plade hvid chokolade. Velkommen til Radio Ren med dine to yndlingsværter, Rudolf og Adolf. Radio Ren, den ariske kanal, som renser ud i æderen. Ja, tak skal du have for det, Rudolf.
Men nu skal vi over til vittighedskonkurrencen, hvor du har fået årets sidste vittighed. Så take it away og glædelig jul i øvrigt. Ja, men 2000 tak til dig, Adolf. Dagens vittighed, dagens vindervittighed, kommer rent faktisk fra Tanja på blot 11 år, og hun skriver: to hvide mænd går forbi en næger, der hænger fra et træ. Så siger den ene hvide mand til den anden: hold kæft, det er noget grimt julepynt. Det er da ikke alene sjov. Vi har også sandt! Og husk nu, julen er hjerternes fest! Musik! Kræft, jeg vil godt tænke mig en kæreste. Jeg er frisk.